Tillykke med din nye seniorcykel fra AM Lad Cykler. I denne video gennemgår vi de vigtigste funktioner og dele på cyklen, så du kommer godt fra start. Cyklen er udstyret med en stor og rummelig kurv bag på cyklen. Opladeren til batteriet ligger i den lille brune kasse. Den lille lampe på opladeren lyser, når den lader, og skifter til grøn, når batteriet er fuldt opladet. Derefter trækkes stikket ud af stikkontakten. Batteriet sidder fastlåst på cyklen lige under sadlen. Batteriet kan låses af cyklen med den lille batteriboksnøgle, der enten er strippet fast på siden af cyklen eller ligger i opladerkassen. Når den er i ulåst tilstand, altså nøglen er drejet til venstre, kan batteriet skubbes ud til venstre, samme vej som nøglen sidder. Batteriet kan sidde lidt stramt i slisken, og det kan være nødvendigt at dunke lidt til batteriet med en flad hånd for at få det af. Vi anbefaler at tage batteriet indenfor hver dag, når man er færdig med at bruge cyklen, og hver gang den skal lades. Batteriet er udstyret med et stik til opladeren, en tænd- og slukknap ude på hjørnet af batteriet og en strømindikator, der bruges til at tjekke strømstatus på batteriet. Når man har ladet batteriet op og er klar til at bruge cyklen, så køres batteriet ind i slisken. Det skubbes helt ind på plads, og det låses fast, så batteriet ikke falder af eller bliver stjålet. På styret er der et bremsehåndtag til højre, der bruges til at aktivere bagbremsen. Bremsen er udstyret med en parkeringsbremse, der aktiveres ved at holde tommelfingeren oven på den lille pal med den ene hånd og trække i bremsehåndtaget med den anden hånd, indtil palen trykkes ned i håndtaget. Det deaktiveres igen ved at trække i håndtaget og eventuelt hjælpe palen lidt nedefra. Håndtaget til venstre bruges til at aktivere forbremsen. Parkeringsbremsen aktiveres på samme måde som på bagbremsen. Både forbremsen og bagbremsen kan strammes over tid ved at skrue den lille blanke skrue ud af. Man gear op og ned ved at dreje på gearskiftehåndtaget. Husk, at der skal træde stille og roligt rundt i pedalerne, når man skifter gear, da cyklen er udstyret med udvendige Shimano-gear. Displayet tændes ved at trykke på højre delen af den midterste knap. Husk, at batteriet skal være tændt. Når displayet er startet op, ses den power-status midt på skærmen, speedometer i øverste højre hjørne, kilometertæller nederst på skærmen og assist-status midt på skærmen, altså hvor meget du gerne vil have motoren til at hjælpe dig med. Hvis du gerne vil have mere intensitet på motoren, altså mere hjælp, så trykker du på pil op-tasten. Hvis du gerne vil have mindre hjælp, trykker du på pil ned-tasten. Hvis du klikker ned under 1, så kommer der til at stå auto på skærmen, og det er i al sin enkelhed 0, så hjælper motoren ikke. Bemærk også, at motoren først aktiveres, når du træder rundt i pedalerne. Gå-funktionen eller Walk Assist aktiveres ved at holde pil op-tasten nede i 3 sekunder. Walk Assist bruges til at hjælpe dig med at trække cyklen i gåtempo. Lyset i displayet tændes og slukkes ved at klikke en gang på Set og derefter på pil op, når lyset skal tændes, og pil ned, når lyset skal slukkes. Det var det hele, så er der bare tilbage at ønske god fornøjelse med din nye seniorcykel.